Skal vi gå med Ludvig? Mathilda? Er du klar, Ludvig? Er du klar? Nej. Er du klar? Kat klar? Ludvig! Ludvig, stop fucking af. Jeg tror, det er din far. Ludvig, stop. Stop. Altså, han skider. Jeg holder ham. Hvem samler lorten op? Jeg er på YouTube, det der. Du skal samle lorten op. Nej, det gør jeg ikke. Du får varmen i hånden. Hold kæft, fuck, du er så ulækker. Jeg fik lorteposen. Så fik du svinet. Kæft, der er mørkt der. Hvad? Rolig nu. Jamen, hvis han skal tisse jo. Må du se dit fjes? Ser du smuk ud? Hold kæft. Okay. Hvad så? Fuck, det er koldt for i mærke. Nej, det har jeg ikke lyst til. Jo. Kom nu. Ja. Det er fucking koldt. Så rejs dig helt op. Hvad? Så rejs dig helt op. Nej. Jo, kom nu. De er kolde. Prøv det mærke. Nej. Vi går slet ikke tur klokken Stop. 8:30 om aftenen. Ej, det var forkert. Vi går slet ikke tur med Ludvig klokken 8:30 om aftenen. Det er nok derfor, at det er meget mørkt. Så er vi hjemme. Ja. Kan du sige godnat? Kun lige om lidt. Så skal der. Prøv lige stop den, ikke også? Prøv lige stop den, ikke også? Vi vil sige godnat nu. Så godnat. Nu skal jeg til Jasmine, okay? Nej, du skal i seng. Nej. Jo, godnat. Godnat. Hvad fanden laver I? Kattehelvede. Nå, godnat.